De har i 13 forsøg ikke kunne spille til 0. De gjorde det mod Elfsborg i weekend eller i midtugen her, hvor de vinder 1-0. Der spiller de til 0 for første gang, og det betyder jo meget på pointscoren, om man spiller til 0 eller man ikke spiller til 0. Og så snakker man mangler angriber. Ja, det er fordi de ikke scorer, men her man efter de 5 første runder snakker om angriber, så vil man jo have sagt det er jo helt håbløst, fordi der han jo scoret Mik van Buren, han har scoret 5 mål der. Ja, jeg vil sige i forhold til foråret, der mangler man jo Lukas Radetzky, som jeg synes er en bedre målmand end Rønnow. Man mangler jo altså også Brathwaite, som jeg godt kan forstå de har solgt. Altså det giver god mening, at man sælger sådan en dygtig spiller, men de mangler bare i hver sin ende. Og jeg har sådan lidt bange fornemmelser med Esbjerg. Jeg håber virkelig ikke, at der er noget i de bange fornemmelser der, fordi man har set det før, hvis man tager spansk fodbold for eksempel. Nu er det jo ikke sådan umiddelbart, så man kan sammenligne det med dansk, men der har man haft Villarreal, man har haft Celta, som har været ude at spille store turneringer, hvad de ikke har været vant til. Betis har man også haft, og som er rykket ned i den samme sæson, hvor man har spillet i Champions League. Og det kan godt ske i Esbjerg, det vil jeg sige, og det er et virkelig farligt scenario, de er ude i. Det, som de også skal være opmærksomme på, det er, at de har jo i de seneste år virkelig fostret rigtig, rigtig mange, ikke bare almindelige små talenter, men kæmpe talenter. Brathwaite er selvfølgelig det bedste eksempel. Søren Riks, som du også selv havde et andet eksempel. Brødrene Ankersen, altså der er rigtig, rigtig mange store talenter, men der, hvor som der er en anden faldgruppe, Frederiksen, og som jeg tror, vi alle sammen godt kan blive enige om, det er, hvis du tager gennemsnitsalderen på holdet i dag, og de er ramt, det er på truppen i dag, er de altså ramt, det er der ikke nogen som helst tvivl om, der har de kun 3 spillere ud af 18 spillere, som der er over 25 år. Og det vil altså sige, der er mange gange, hvor jeg siger, at man elsker at arbejde som træner, elsker man at arbejde med helt unge spillere, men du skal stadigvæk også have det der, som der i modgang egentlig kan træde i karakter. Og det er klart, der bliver du nødt til at have noget mere rutine, og det bliver Esbjerg nødt til at være opmærksom på. Men jeg synes jo, det er fint, at dem, der står egentlig og snakker om, at de har en for smal trup, det er alle os. Det gør de ikke selv. Altså, de har jo ikke været ude at pive over, at de skulle spille Europa League, og de er trætte af det. Det tager de jo i stiv arm, og det synes jeg jo kun er prisværdigt. Og så omkring de der 2 klubskifter, du nævner, altså, så var alle jo enige om, jeg har ikke hørt nogen i hvert fald sige, at Rønnow ikke var en fuldgod erstatning. Jeg har heller ikke forestillet mig, at der var nogen, der vil sige, at Mik van Buren ikke var en fuldgod erstatning med 13 mål i den hollandske liga for Braithwaite. Så alt det der giver mening. Problemet er jo nu fremadrettet, hvis det viser sig, at en anker, som brødrene eller begge to måske, Jonas Knudsen, skal finde nye græsgange, så står man altså der måske ikke lige kan finde en fuldgod erstatning. Og hvor mange penge skal man nu at bruge med hensigt på, at, eller med hensyn til, at man er gået videre i Europa League, fordi det kan jo rent faktisk kun til foråret være 2 kampe. Mere det drejer sig om, så kan man jo være ude. Jo, men du skal bare give det, fordi du skal tidligere i gang i foråret. Du starter allerede den 20. februar, hvis ikke jeg husker helt forkert, med 16. delsfinalerne i Europa League. Det vil sige, det er vel omkring en måneds tid, sådan 3 uger, før du ellers vil starte i Superligaen, hvor der skal ligges et stort... Den starter tidligere til foråret, ja, okay, men hvor der skal i hvert fald ligges et stort fokus. Og det er bare den spillestil, som Esbjerg har, er også enormt krævende. Den kræver enorm fysik, fordi de kommer med fuld fart ind i det. Jeg tager 4 kampe i streg inden den her kamp, hvor de så får point mod FC København. Så jeg har sådan lidt bange fornemmelser for, om den trup ikke er for smalt. Der er faktisk for en gang skyld på linje med dig, Erik, at jeg ser de faresignaler, der er hos Esbjerg lige nu. Ser du de samme faresignaler? Nej, men jeg håber på, at ledelsen af deres opgaven er voksen, fordi at jeg tager stadigvæk udgangspunkt i økonomien. De har fået en fantastisk platform. De har et rigtig godt hold nu. De har et vindue nu her, der åbner, hvor de kan bruge nogle af pengene, og de kan sætte rigtig mange i banken. I det marked af i dag, der bør Esbjerg kunne forstærke det hold, sådan at de i hvert fald ikke kommer ned rundt fra den her sæson. Og så vil jeg sige, at slutter de midt i Superligaen, så har det været en jubelsæson for dem, fordi at de har simpelthen rettet skuden økonomisk op. Så med de penge, de har på kistebunden, så bør man kunne finde kvalitet til, at Esbjerg ikke kommer i nærheden af ryggen.